det gør vi virkelig ikke. Den der fest, skal du huske? Jo. Jeg sender billeder af det. Ja. Det gør også til dig. Altså, jeg var ikke til nogen fest. Jeg havde så travlt med afleveringerne. Jeg nåede slet ikke til nogen fest eller noget som helst. Ja, heller ikke mig. Ja. Jeg havde også fucking travlt. Det er virkelig svært, de der afleveringer. Jeg har ikke mange afleveringer på, men jeg valgte bare... Jeg husker, Otto var til festen. Altså, Ja. Otto han snakkede ikke om andet end festen i skolen i dag. Ja, altså jeg tror også bare, at han skal sådan dæmpe sig lugten. Ja. Jeg ved ikke. Hvem med dig, men var du med til festen? Hvad er du så opslugt af? Nå, det var ham der Mads, jeg lige var begyndt at skrive med. Nå, må jeg ikke se. Det er altså lidt privat. Du gemmer aldrig noget for os. Piger, er det ikke også begyndt at blive lidt sent? Altså, vi er i skole i morgen. Ej, Pia, lad os bare gå nu. Det tænker jeg er en god idé, ikke? Altså, det er nødvendigt, at vi går lige nu. Altså, jeg ved ikke, jeg er også bare ret træt, og det har været en lang dag. Okay, Pia, lad os smutte. Okay. Vi ses, Jette. Vi ses, Pia. Hej. Vi ses, Sofie. Ej, tak for at invitere mig til fødselsdag. Selvfølgelig er Vi skal fejre det. Ja, det er Ej, normalt at se nogen på sin fødselsdag. Selvfølgelig. Ej, den tror jeg er rigtig cute. Ej, tusind tak. Ja, Ej, jeg har sådan- virkelig et ord alt efter sådan noget, tror jeg. Nej, så Jeg mener det faktisk. Nok om mig. Hvordan går det med dig, Mads? Nå ja, skriver du stadig med ham egentlig? Ja, det gør jeg. Jeg håber snart, jeg kan møde ham. Men er du bange for, at det er en gammel mand? Altså, jeg ved ikke, jeg føler bare, det er ægte. Sådan en gammel mand, der spiller bingo. Ej, stop, pigerne. Ej, stop, jeg mener det faktisk. Ej, Pia. Pia. Jeg har set billeder af ham. Okay, men sådan, bare pas på. Du ved aldrig. Ej, Pia, okay, nu kommer kagen dog. I dag er det min mors fødselsdag. Wow. Mads, er det dig? Sofie. Jeg vil bare blive set af dig. Som du så ham. Men hvorfor, Sofie? Fordi jeg er forelsket i dig.